Selvom der for jer kun er gået en uge siden I så os sidst, jamen så her i vores virkelighed er der rent faktisk gået lang tid. Sidste tur, vi var på med kamera, det var i Kristi Himmelfartsferien, og nu er det blevet sommerferie. Og grunden til, at vi ikke har fået filmet så meget, jamen der har været en masse ting, familierelateret, arbejdsmæssigt, så der er en masse undskyldninger. Vi har bare ikke været på de her ture, som vi gerne ville. Og det er sådan virkeligheden er en gang imellem. Når jeg siger sommerferie, så gælder det kun for nogle af os. Ja, fordi jeg tager lige en ekstra uge på arbejde, og så får Dennis lov til at sejle i forvejen. Ja, det er det her igen, det der med, der er nogle vilkår. Det er jo ikke fordi Sasha ikke har lyst til at komme med ud og sejle, men der er bare noget arbejde, der ikke lige hænger sammen, og så sejler jeg den første uge alene. Det gør nu egentlig ikke så meget. Det er noget, jeg på en eller anden måde har lyst til at prøve et stykke tid. Det der med at udfordre mig selv ved at være alene hen over flere dage, og se, hvad det kan. Ikke fordi jeg ikke gerne vil sejle med Sasha og Claes. Altså, jeg kommer til at mangle mine rejsemakkere, men så prøver vi det. Så prøver vi noget nyt. Og så glæder jeg mig til at se dem, når de kommer igen om en uge. Så vi ses et sted op i Sverige. Vi ses. Vi er jo bare en helt almindelig familie. Vi har job, huslån og bekymringer, men vi har også en båd. Og lige på den anden side af havnemolen, der venter eventyret. Det her er På tur med Klagen. Det var det. Så smuttede Sasha. Det er faktisk lidt en mærkelig fornemmelse at starte ferien på den her måde. Jeg må lige se, hvad det kan. Så er klokken blevet lidt i 4, og nu har jeg simpelthen valgt at stå op. Det har været sådan lidt en urolig nat, og det er det altid. Den første nat i båden, synes jeg. Det er ved at være et stykke tid siden, at vi har sovet i båden. Eller at jeg har sovet i båden. Og man er af en eller anden grund, sådan, når jeg skal, afsted, så er det altid med den her sådan ligesom sådan lidt en uro i maven. Ikke fordi jeg er nervøs på nogen måde, men måske spændt. Og derfor har jeg bare sovet virkelig ringe i nat. Ligget frem og tilbage, og så var det lidt for varmt, og så var det lidt for koldt. Og, så nu kunne jeg lige så godt stå op og komme afsted. Det første, jeg gør her i sommerferien, hver eneste morgen, når jeg vågner, det er lige at tjekke vejret. Hvad bliver vejret i dag og de næste par dage, og hvad er tendensen med vinden? Regn og torden. I dag der lå de 0 meter sekundet, stort set hele dagen, og høj sol. Lige sidst på eftermiddagen, så kommer der lidt vind fra nord af, op i, i de nordlige Øresund. Det må jeg lige holde lidt øje med. Jeg ved ikke helt, hvor det er, at destinationen den går hen i dag. Det kommer lidt an på, hvordan det går, mens jeg sejler. Sejler ikke så forfærdeligt stærkt for motor. Båden har ikke været oppe i over et år, så der er lidt på grunden på, men vi kommer der fremad. Så nu skal jeg lige have pakket det sidste færdig hernede, og så skal jeg gjort båden sejlklar. Det tager ikke ret lang tid, og så vil jeg tøffe afsted.
Det tog lige præcis 5 minutter. Så var jeg sejlklar. Og så er det egentlig bare at starte motoren nu og sejle. Jeg kommer heldigvis ikke til at forstyrre nogen, fordi jeg er den eneste, tror jeg, der er ombord på min båd her på den her bro. Og generelt er der egentlig meget øde hernede i havnen. Vandet, hvis man kan se det bag mig, det er fuldstændig blankt. Og fladene rundt omkring i havnen, der er ikke nogen, der blaffer. Vindmøllerne er helt stille. Vindmøllerne er helt stille. Så jeg tænker, at vandet er fuldstændig blankt over det hele. Jeg har tændt lanternerne, og nu er det bare at komme afsted. Jeg skal lige have en redningsvest på. Så er afsted med mig. En af de ting, der er ved at sejle alene, jamen det er jo, at man selvfølgelig er alene om det hele. Og det er jo også det der med, at du er alene om at stå for bådens sikkerhed. Og det er jo blandt andet det der med at holde udkig. Træthed kan godt være der, ikke? Og du skal sørge for at få noget søvn. Fordi det der med udkig er ret vigtigt, og nu sejler jeg jo op igennem Øresund i dag. Klokken den er kun, den er lige så småt ved at være 7. Men, og derfor er der ikke ret mange både på vandet, men senere hen i dag, jamen der bliver Øresund fuldstændig pakket. Så det nytter ikke noget, jeg lige går ned om læ i et kvarter, så har vi balladen. Når jeg kommer længere nordpå, så begynder det at tynde lidt ud i båden, og der taler vi altså længere, altså ud af Øresund. Så vil jeg satse på, at så tynder det ud i bådene, hvorimod når jeg nærmer mig igen Göteborg, jamen så kommer bådene igen. Jeg har nu passeret København og er kommet ud af det område med mest trafik. Der ligger nogen hernede bagved mig, og der er også en, som lige skal have fundet ud af, hvad han gør. Og når jeg mener han, så mener jeg så et af de der store erhvervsskib. Jeg tror måske, han er på vej ind mod København, men ellers er han på vej til at krydse mig. Det finder jeg lige ud af. Jeg havde jo egentlig tænkt mig til at starte med at bare sejle i et hug ud af, Øresund. Men det er blevet simpelthen så godt vejr, at nu tror jeg lige, at jeg sejler ind mod Hven og smider ankeret nede ved, det må så være noget, der hedder Sydvestspidsen. Og så får jeg lige slappet af nogle timer der, og bare i bund og grund nyt det gode vejr. Jeg havde måske håbet på, at jeg kunne komme ud og bade, men jeg kan godt se på vandet, det er smaskfyldt med de her klamme alger. Så det skal jeg nok lade være med, medmindre jeg vil have en rigtig dårlig mave. Men nu er planen første omgang at sejle ind og få en frokost inden for anker. Det er jeg egentlig aldrig prøvet før. Jeg plejer altid at sejle til slutdestinationen i et hug. Men det andet her, det kan jo også noget. Det er så svært, er det jo heller ikke anker. Og det er fuldstændig blik nu. Så fik jeg ankeret op her i, jeg vil ikke rigtig kalde det en bugt, men på
sydvestsiden af Hven. Der er lige en lille hjørne her med noget sand, hvor man kan ligge i nærheden af land. Og det er egentlig dejligt lige at få slukket motoren lidt og komme væk fra larmen. Nu vil jeg have noget frokost, ikke? Og så vil jeg lige slappe af, og så vil jeg finde ud af, hvad planen er videre. Om jeg sejler videre eller ej, det har jeg simpelthen ikke afgjort endnu. Nu trænger jeg i hvert fald lige til at slappe lidt af. Vinden den er i vest, og så kan man jo så sige, at den her ankerplads er jo ikke sådan særlig ideel, men den er ret svag, og så vil den dreje over i nord, som er lige her bag ved mig, og så ligger jeg sådan relativt godt i læ. Jeg er ankret på noget, der ligger 4,5 meter vand i noget sand, sammen med en del andre, ikke? Der er folk inde på stranden, og nogle heste, nogle der bader, og nu skal jeg have noget at spise. Så har jeg taget beslutningen, og det er, at jeg bliver liggende her på den her ankerplads her ved Hven hen over natten. Og det skyldes, for det første, jeg er simpelthen for doven til at sejle videre. Jeg ligger her nogenlunde. Altså, ankerpladsen her, den er ikke super rolig, og det skyldes simpelthen, at der er så mange, der sejler forbi. Relativt tæt på, og med forholdsvis høj fart. Så indimellem så vipper vi lidt, og det er jo både lystsejler, men det er jo også de store skibe, der trækker noget. Vinden den er gået i nord, ligesom den skulle, og der ligger jeg rent faktisk i læ her, hvor jeg ligger. Hvis jeg sejlede videre, så ville jeg ikke kunne finde den samme læ, og det ville jo betyde, at jeg skulle i havn på en eller anden måde. Og vi kender jo alle sammen det der med her midt i sommerferien, vi er uge 29, sejle sent ind på en at skulle finde en havneplads. Det kan godt være lidt udfordrende. Og så er det altså også væsentligt nemmere at lægge sig for anker, når man sejler alene, end det er at lægge til. Altså, det skal nok godt kunne lade sig gøre, ikke? Men der er bare meget mere arbejde ved det. Så nu bliver jeg liggende her. Jeg kan godt mærke, at det bliver lidt kedeligt, når man er alene. Man mangler lidt nogen at snakke med, må jeg sige. Eller det gør jeg i hvert fald. Jeg tror, det er et spørgsmål om tilvænning, og så... jeg mangler det jo ikke, når jeg sejler, fordi der har jeg jo noget at gøre, men når jeg bare ligger her og laver ingenting, jamen så kunne man godt bruge noget. Så snart der er en eller anden form for aktivitet, ikke, jamen så sker der et eller andet. Og det er også bare mig, der er doven. Jeg kunne have pustet softboardet op og gået ind i land, men i dag der er det dovendag. Hurra! Det lykkedes at få sejl på. Der kom en lille bitte smule vind allerede her nord for Hven. Og nu sejler jeg faktisk lige så stærkt, som jeg gjorde for motor. Det kan godt være, at den ikke bliver hele dagen, men nu gælder det om at nyde det, jeg har. Det kan man ikke klage over.
Det er skønt. Kommer fremad, og der er ro. Yes. Som I sikkert kan høre, så er motoren kommet på igen. Og ja, hvad er nu det? Gik det ikke lige så godt? Jo, det gik så godt, og det gjorde det cirka 40 minutter, måske 45 minutter, hvor det gik ret godt. Og så drejede vinden en lille bitte smule. Så nu har jeg noget, der ligner den her lovede akten for tværs. Til gengæld er den rigtig svag. Og så, det var den i hvert fald lige derhen, hvor jeg pillede sejlene ned. Så nu får jeg lige motor igennem her, her ved Helsingør. Det er også lidt nemmere at afpasse i forhold til den her trafik, jeg skal igennem. Jeg kan jo kun håbe på, at der kommer noget vind igen senere hen i dag, men kryds fingre for det, om man vil. Det er solhatten er kommet på, solbrillerne er kommet på, der er kommet solcreme på. Det bliver en rigtig varm dag igen i dag. Det kan man ikke klage over. Og bare se, om jeg kan finde et eller andet skygge. Det skal nok kunne lade sig gøre. Dagen i dag kan godt risikere at blive en lang dag, eller det gør det, uanset hvad, fordi der er altså ikke ret mange steder, man ligesom kan putte sig ind i starten af den svenske vestkyst. Den tætteste havn, det er nok Varberg. Og det kan godt være, at det ender med at blive den, men nu må vi se. Vi kigger på dem. Der er mange timer, mange sømil til jer der. Jeg kan allerede nu afsløre, at det endte med at blive Varberg. Det bliver en lang og varm tur, men det må I se næste uge, hvor jeg fortsætter min solotur op langs Sveriges vestkyst.